Vi kører. Ja, men prøv at tale, Lars og Morten. En facing, bare for jeg tror, det er det, du spørger om. Det er dine tænder, det er det, der kommer ud. Det samme er det også, når du ser køleskab og lignende. Det er det, der er udad til. Derfor. En masse eksempler. Så nu har vi taget en palle, en A-plads kan være lidt det samme. Har vi taget her med batterier over i Superhuben. Bare sådan en, så vi lige ved, hvor vi er. Der er ekstra batterier sat ud på enden af en reol, så er det en, du knalder ind i, når du går forbi. Men samtidig så hænger den også herinde. Den er lige i tæt at se højde derinde, når den også er derude. Hvor man kan se andre faktisk lidt dyre produkter er meget i bunden og er i tomme. Ja, hvad hedder det? Altså, batterierne er ude på gangen, lige hvor du går op til kassen. Og så er der ekstra batterier, de ligger nede i bunden, hvor de, sådan, de dyre batterier de hænger over, hvor du ser dem. Og har nemlig ved at tage dem og have overblik over her. Er det godt? Nej. Ja. Hvad hedder det? Og så facing og placering af produkter. Der er, hvad hedder det, altså der er oppe i, altså oppe i køler og oppe i sodavand og det. Der havde de sådan meget delt op, hvad hedder det, med at de havde Coca-Cola i en. Og så havde de altså Coca-Cola Company's andre produkter, sådan noget som hvad hedder det, Fanta og Sprite, hvad det hedder, i en anden. Og så Faxe Kondi og Pepsi og sådan noget i en tredje. Men det var for mig delt op på den måde, så det var ikke sådan, at hver køler var delt sådan meget specifikt op, men der stod cola i midten og i bunden og sådan noget. Det var sådan delt op per køler. Men der har vi så taget med det der med, ja, hvad hedder det, placeringen, altså sådan højdemæssigt. Med sådan noget som mel for eksempel, hvor de sådan lidt mere gængse produkter ligger på paller nede i bunden, og de lidt billigere produkter. Og så er sådan lidt mere specielle produkter, som er økologisk mel og sådan noget, som består i midten, og specielle blandinger af forskellige slags korn. Det står sådan over, hvor det er ja, nemmere at overskue det og se det. Og, ja. Og en årsag til, at rigtig, rigtig mange af de her Coca-Cola ting, og specielt Coca-Cola er deres produkter, og Red Bull og sådan nogle ting, de typisk har mere plads og har de her dumper rundt omkring. Men det er, som man kan se, Red Bull de gør altså 53% af markedet inde i det der, og det er så mere inden for energidrik. Og så er der som Monster, de har begyndt at hælde gevaldigt ind på dem. Har allerede 23% af de har set været i Danmark i ret mange år. Og man kan se, og det er typisk det, man ser, at sådan noget som Kult, X-Ray, Burn, Rockstar, de der ting, de gør til sammen kun 17% til sammen, som 4-5 produkter. Og det er derfor, de typisk bliver skubbet helt op eller helt ned eller helt ud den ene side. Det er sjældent, at de bliver fremhævet. Og det er en naturlig årsag på grund af, det er dem, der fører i Danmark, og det har de gjort. For 3 år siden havde de 81% del af markedet, inden at Monster faktisk for alvor kom ind. Og det regnes med inden for en halvandet år cirka, jamen, så overhælder Monster faktisk Red Bull, fordi Red Bull det falder. Så det er helt vildt i Danmark. Ja, så er der lige lidt med. Hvad hedder det? For nogle år siden, der var bare noget fjernsyn omkring Kul. At de var blevet behandlet lidt dårligere af deres distributør, Carlsberg. Fordi Carlsberg fandt på, efter Kul havde været sådan populært i 2-3 år eller sådan noget. Der synes Carlsberg, at det kunne være god idé, hvis de fandt på en energidrik, som smagte stort set ligesom Kul. Og den kom så til at hedde Burn. Og så var der mange problemer med, og det var faktisk en ting, man også lagde mærke til i butikker. Der var mange steder, det var svært at finde Kul, specielt i de større butikker, Føtex og Rosen og altså supermarkederne. Fordi at medmindre butikkerne specifikt spurgte Carlsberg-sælgeren, der kom om Kul, så blev det ikke præsenteret for dem, og de kunne næsten ikke bestille det. Og det blev nogle gange afvist og sagde, at de ikke havde det mere. Men det blev der så ikke gjort noget ved, og jeg tror faktisk, Kul begyndte at distribuere selv. Og så har man så, ja, kan man så igen se, at det begynder at komme flere butikker. Så ja, det var det. Nogle spørgsmål? Nej, tak til jer.